Velkommen til. Jeg vil gerne byde jer velkommen til det her kursus i matematik og indledende programmering, som jeg har fået ansvaret for. Jeg glæder mig meget til at komme igennem emnerne sammen med jer, men først vil jeg lige give jer sådan et overblik over, hvad det er, vi egentlig skal give os i kast med. Så lad os prøve at se lidt nærmere på det. Det, jeg skal snakke om her, det er strukturen på det her Mat 1 eller EMAIP kursus, som vi har her. Og det første spørgsmål, der dukker op, jamen, hvorfor skal vi overhovedet arbejde med matematik på en uddannelse, der har med elektronik at gøre? Og det er fordi matematik er et rigtig godt værktøj til mange af de ting, I løber ind i efterfølgende. Vi ser lidt nærmere på det i detaljer lige om lidt, men matematik er et rigtig godt udgangspunkt til et værktøj at bruge for jer som studerende. Nogle af de ting, vi skal omkring i kurset, det har jeg prøvet at skrive op her. Det er noget med at kunne differentiere, hvor vi beskriver, hvordan en funktion ændrer sig i et lille tidsinterval. Vi skal se på noget, der hedder lineær algebra, som er godt, hvis man har mange ligninger, mange lineære ligninger og ubekendte, som man skal løse. Og det er noget af det, der dukker op, hvis I skal arbejde med f.eks. elektriske kredsløb og hitte ud af, hvordan strømmen bevæger sig igennem en kombination af modstande og ledninger, og hvor meget strøm, der løber igennem de forskellige komponenter. I elektronikdelen af jeres uddannelse får I redskaber til at stille de her ligninger op, men når I så har undersøgt eller analyseret et kredsløb og stillet ligningen op, så skal de også løses, og der skal vi have nogle teknikker fra lineær algebra til at kunne gøre med det. Så når vi snakker om strøm, så er meget af det, der er interessant at se på, det er, når vi har strøm, der svinger. Altså vi ikke bare har en konstant strøm, men en varierende strøm. Og hvis man har en strøm, der svinger med en bestemt frekvens, så er det en kæmpe stor fordel at beskrive den strøm ved hjælp af noget, vi kalder komplekse tal. Og de komplekse tal giver os mulighed for at beskrive svingende systemer meget præcist og effektivt, men også på en måde, hvor det er let at regne med. Og det er egentlig grunden til, at vi gerne vil se nærmere på de komplekse tal. Vi har også lidt, eller de sidste to emner, vi skal have omkring, det er noget med integration. Det vil sige noget med at finde areal under kurver. Hvordan vi kan gøre det på forskellige vis. Og den sidste, det er differentialligninger, hvor vi bruger integration til at egentlig finde ud af, hvordan et system vil opføre sig over lang tid, selvom vi kun er i stand til at beskrive, hvad der sker på et meget kort tidsrum for systemet. Så givet en beskrivelse af, jamen, hvad sker der her og nu med en faldskærmsudspringer eller strømmen i et kredsløb, så kan vi løse en differentiel ligning og så dermed finde ud af, jamen, hvordan kommer det her system til at udvikle sig på længere tid. Så det er sådan hovedemnerne. Det bliver brudt ned i flere delemner undervejs, som vi så tager en ad gangen. Og der er en masse matematiske værktøjer, vi skal have på plads for at kunne gøre det her på fornuftig vis. Hvis vi sådan tager et overblik over, hvad det er, I skal kunne efter det her kursus, så kan man slå op i kursusbeskrivelsen, og så kan man læse noget med, at I skal være fortrolige med differentiering og integration. Og være i stand til at anvende de her forskellige værktøjer. Der er nogle matematiske funktioner, vi skal kende til. Det er groft sagt de her grundlæggende matematiske funktioner, som polynomier, eksponentialfunktioner, sinus og cosinus, tangens og ting i stil med det, der dukker op. Så skal I være i stand til at lave, altså opstille, men også løse differentialligninger både første og anden orden. Vi har noget, der hedder Taylor-Maclaurin-rækker, der kan bruges til at beskrive, hvordan funktioner opfører sig om et bestemt punkt. Så har vi det her med lineære ligningssystemer, hvor man skal være i stand til at stille ligningssystemerne op på matriceform. Og vi skal også være i stand til at vide, eller være i stand til at beregne determinanter, og også vide, hvordan vi fortolker værdien af determinanterne, vi kommer ud. Og et ret stort punkt i praksis er, at vi også skal være i stand til at anvende MATLAB til at løse forskellige matematiske problemstillinger.
Altså vi skal ind og se på, hvordan man kan programmere i MATLAB og bruge MATLAB som et værktøj til at hjælpe os til at forstå matematikken bedre. Vi kan også snakke om, hvilke færdigheder I skal have efterfølgende. Og det er så meget med, at I skal være i stand til at anvende de her ting, vi har snakket om. Og så især er i stand til at gøre noget selvstændigt i MATLAB. Og så skal I være i stand til at kombinere det, I har lært i kurset her, også i MATLAB, til at løse problemstillinger for eksempel fysiske og elektriske systemer, som matcher op til nogle af de andre kurser, I følger samtidig med. Så som kompetencer, det er sådan det helt overordnede ting, I skal kunne tage med fra kurset her, det er, at I skal kunne anvende de her tillærte matematiske metoder og teknikker og computerværktøjerne i de andre ting, der sker i semesteret. Og egentlig det vigtigste for mig, som når jeg underviser jer i matematik, så er det ikke selve matematikindholdet, vi arbejder med i klassen, men det er alle de steder, det kan bruges, alle de andre steder. Så I skal lære matematikken så godt, at I kan se, hvor det er, I kan bruge de matematiske værktøjer uden for klasselokalet. Lykkes det med det, så er jeg rigtig godt tilfreds med det her semester. Godt. Den måde, jeg har valgt at strukturere undervisningen på, det er ved hjælp af til dels nogle forelæsninger. Vi er i gang med en her, og de er kendetegnet ved, at de er asynkrone i form af videoer, der er blevet lagt op, og I kan se på det tidspunkt, I selv har lyst til det. Nogle af videoerne er optaget tidligere, nogle bliver optaget på ny i år. Men jeg tror, at mange af tingene kan I have glæde af at se og arbejde med derhjemme, inden vi mødes på klassen, hvor vi så skal arbejde med opgaverne, og vi skal også lave forskellige andre interaktive elementer. De interaktive timer, det bliver en eller to timer om ugen, hvor jeg har planlagt to forskellige former for aktiviteter. Vi har det, jeg kalder tegneopgaver. Det skal jeg nok komme ind på lidt senere, men jeg giver jer nogle problemstillinger, som I så skal prøve, og de her problemstillinger, det bliver en tegning, og så noget ekstra information ud over den tegning. Det kan for eksempel være et koordinatsystem, og så vil jeg bede jer om at tegne en funktion ind i det her koordinatsystem. Og det kan jeg så se, hvordan klarer I alle sammen på klassen. Når vi løser de her opgaver, så kan vi snakke om, hvad er det, der giver jer nogle udfordringer med de opgaver her. Så det er en måde for mig at se, hvad laver I alle sammen. Og der benytter vi noget teknik, jeg selv har været med til at udvikle til det. Udover det, så skal vi se på det, jeg kalder minitest, som også kommer til at tælle med i jeres endelige vurdering eller bedømmelse af kurset her. Og det er en papir- og blyantstest, der tager ca. 10 minutters tid, som jeg lægger en gang om ugen. Og i de her minitest, der får jeg at vide på forhånd ca. hvad emnet er. Altså, I skal kunne regne med brøker eller noget andet. Og hvis jeg har øvet jer på det, så burde jeg have ret let ved at løse de her minitest, og hvis jeg ikke har øvet jer på det, så kan det godt være, at det ser ret besværligt ud. Men det er min måde opfordrer jeg til, at I får læst op på tingene undervejs i semesteret, og det har I enormt stor glæde af efterfølgende, når I har lavet de her ting. De her interaktive timer, de holdes på campus, hvor vi alle sammen er samlet i et klasselokale, og så har vi også nogle øvelsestimer, hvor der primært vil være instruktorer, der er til stede, altså ældre studerende, som kan hjælpe jer med at regne forskellige opgaver og programmeringsopgaver. Så nu nåede vi omkring alle de her emner. Når vi engang er nået til vejs ende med kurset, så er der en skriftlig eksamen, der kommer til at ligge i første halvdel af januar, som var 4 timer, som både tester jeres evner inden for matematik og i MATLAB. Udover den her eksamen, så er der de her pointgivende aktiviteter undervejs, som jeg beskrev i form af mini, eller de tællende aktiviteter, eller mini-testene. Og det er sådan, når vi skal lave den endelige bedømmelse, så retter vi
i jeres besvarelse af den skriftlige eksamensopgave, og der kan I få fra 0 til 100%. 100%, jamen så får I en 12'er, og for at bestå, så skal I have omkring 50% rigtige. De pointgivende aktiviteter giver mulighed for at få nogle ekstra procenter med til den skriftlige eksamen. Så efter vi har rettet den skriftlige eksamen, så lægger vi de procenter, I har fået med fra de pointgivende aktiviteter, og det kan være op til 10% til den endelige bedømmelse. Og i praksis vil det betyde, at I måske bliver løftet en halv til en hel karakter op, hvis I har klaret godt i de pointgivende aktiviteter. Har I ikke brugt tid på de pointgivende aktiviteter, får I selvfølgelig ikke noget ud af det. Godt. De pointgivende aktiviteter kommer i matematikken til at være dækket af de her minitest, og det bliver cirka en minitest om ugen. Jeg har skrevet efter hver forelæsning, men det bliver ved de her interaktive timer. Så det bliver omkring 14 test i alt, hvor de 10 bedste ender med at tælle. I MATLAB-delen er planen, at I får nogle programmeringsopgaver undervejs i semestret. Og når I så har løst dem, jamen så bliver I også bedømt på dem, og det kommer også til at tælle med, som de her pointgivende aktiviteter. Det var lige det, jeg havde at sige omkring bedømmelsen af EMAIP, introduktion til, eller matematik og indledende programmering. Vi kommer til at bruge to bøger. Den ene, det er Calculus af Robert Adams, nu i den 10. udgave. Og Advanced Engineering Mathematics, hvor vi skal bruge nogle få kapitler fra, som jeg kommer til at stille til rådighed inden for its learning systemet. Og Advanced Engineering Mathematics kommer vi primært til at bruge omkring linear algebra, så det bliver noget af det første, vi kommer til at se nærmere på uge 2 eller 3 eller sådan noget. Så har jeg jo en masse information, jeg gerne vil give videre til jer undervejs i kurset. Og det prøver jeg at dele med jer ved hjælp af det, jeg kalder lektionsnoter. Og jeg vil lægge en note op per lektion. Det vil cirka blive to noter om ugen, fordi vi har en lektion i både matematik og en i programmering. Og jeg prøver at få lagt dem op en uges tid i forvejen. Og er den der ikke, så kast meget gerne en mail eller gør mig opmærksom på det på anden vis. Så er jeg kommet bagud eller har bare ikke fået lagt den op, så vil jeg gerne lige mindes om det. Og hver lektionsnote beskriver til dels, hvad jeg forventer, at de laver inden timerne, men jeg skriver også, hvad jeg forventer, at de får ud af timerne, altså hvad jeg er i stand til at gøre efter timerne. Og lad os lige prøve at se nærmere på, hvordan sådan en lektionsnote kan se ud. Jeg havde en her. Og det er faktisk den for den første time. Øverst, der har jeg noget tekst, der beskriver, hvad er det for et emne, vi skal igennem. Hvad er det? Hvis jeg har en eller anden praktisk information, jeg gerne vil give videre til jer, så vil jeg præsentere informationen herop. Der kan også være noget om, hvordan vi skal læse de her lektionsnoter. Det kan være, hvordan jeg gerne vil have, I forbereder jer på det. Med hensyn til forberedelse, så for hver undervisningsgang, der vil jeg have en overskrift hernede, der står, hvor og hvornår vi skal mødes. Og så er der også noget forberedelse inden den her gang, jeg gerne vil have jer igennem. Og alle de blå elementer hernede, det er links, man kan åbne, som så tager jeg med videre til det sted, hvor ressourcen ligger. Og I skal egentlig ikke tænke på, hvilken rækkefølge I laver det her, fordi jeg er lagt op i den rækkefølge, jeg tror, jeg får mest glæde af det. Så det første, jeg vil opfordre jer til at se på her, det er kædereglen, hvor der er en video, hvor jeg går ind og beskriver, hvad det er for en kæderegel, og hvordan man kan bruge den. Og så er der også nogle online opgaver. Vi kan lige prøve at se på begge dele af det her. Lige se, om jeg kan få lov til at åbne den. Der er lige en computer, der ikke vil åbne min browser. Nu kom der lige lidt her. Godt. Og det, I ser herinde, det er en video, man kan starte, hvor jeg så vil fortælle om, hvordan man kan i det her tilfælde kan anvende kædereglen.
Nogle af de videoer, jeg lægger op, de har også nogle lidt mere interaktive elementer i sig. Det vil sige, at de stopper på et tidspunkt, og den her stopper efter cirka 1 minut og 40 sekunder. Og når den stopper, så er det typisk, fordi jeg har gjort klar til et spørgsmål, I skal ind og besvare i videoen. Og jeg forklarer i videoen, hvordan og hvorledes det er, I skal give i kast med det. Men det, der bliver spurgt til her, det er, at vi skal skrive ud af, hvad skal u og x være, hvis den her funktion kan erstattes med det hernede. Og så kan jeg komme med et bud med, at det er noget med 3 gange x plus x. Og så kan jeg tjekke her, eller klikke over på tjek svar, og så vil den markere, om jeg har fået det rigtigt eller forkert. En rød baggrund indikerer, at der er noget, der er gået galt her. Og hvis jeg nu forretter det, så er der altså 3x i anden. Så skulle det gerne blive til en grøn baggrund, der viser, at jeg er rigtigt på vej. Uanset om man har svaret på det her eller ej, kan man altid trykke play igen, og så fortsætter videoen, og så vil jeg typisk vise, hvordan man løser den opgave, der er stillet. Og det er for lige at aktivere jer undervejs i videoen, og være sikker på, at I stadigvæk er opmærksom på, hvad der sker. I kan også komme ud for nogle opgaver. Igen en opgave her med kædereglen, hvor der så er et ønske om, at I skal løse en bestemt opgave, altså differentiere det udtryk her. Det er godt nok blevet lidt småt. Og så kan I skrive resultatet i feltet her. Og hvis I ikke ved, hvordan man skal komme videre med den her opgave, så er der mulighed for at klikke på Vis hint, og sige, jamen, hvor den så viser, jamen, hvordan kommer I videre med det her. Og jo flere hints I bruger, jamen, jo tættere kommer I på det endelige svar. Og ligesom før med videoen, så kan I så skrive jeres svar ind i feltet herover. Og klik tjek for at få at vide, om I er kommet fornuftigt igennem eller ej. Det her det er en måde, hvor I selv kan gå ind og vurdere på, har I forstået det her emne eller ej. Så jeg går ikke ind og ser efter på, hvor mange rigtige I har her på siden. Det er jeg egentlig fløjtende ligeglad med. Men ofte så kommer jeg til at stille nogle opgaver herinde, som så bliver testet efterfølgende i en minitest. Og der er det en kæmpe stor fordel for jer, hvis I har været inde og øve jer. Det er meget tydeligt, når jeg har siddet der og rettet resultaterne fra minitestene. Så ja. Så er der også lidt læsestof her. Og er man nået igennem læsestoffet, jamen så kan I køre videre med flere videoer herover. Og hvad har vi mere? Jo. Så sidste ting, jeg lige mangler her, det er, der var også et link til et dokument inde på Overleaf. Og det var ikke meningen. Okay, det skal jeg lige have sat dig anderledes op. Meningen var, at man bare kunne gå ind, uden at være logget ind i Overleaf. Nå. Men inde på det dokument, der er der en oversigt over de opgaver, vi skal arbejde med i løbet af semestret. Og dokumentet det indeholder også links og andre ting, man kan finde. Kan jeg lige prøve at se, om jeg kan finde den her. Den var her. Jeg havde den også lige liggende lokalt. Så nogle af de opgaver, vi skal se på her i den første blok, det er bestemt en afledt af den og den funktion. Og ligesom nogle af de opgaver, der ligger online, så er der lagt hints og løsninger ind i den her fil. Så hvis jeg klikker på hint, så vil jeg hoppe ned til det sted i dokumentet, hvor der er hints til opgave 1.1, altså den første. Og så er der vist med, jamen, hvordan differentierer vi de her to elementer. Med at skal vi differentiere en sum, jamen, så kan vi differentiere hvert led i summen for sig, og så komme videre derfra. Så det var, vi kan nu gå tilbage til opgaven, og hvis vi er heldige, så er der også en løsning. Det er ikke alle løsninger, jeg har fået tastet ind, men i det her tilfælde, så var der en løsning i hvert fald. Og på den her måde håber jeg, I kan arbejde med dokumenterne selv, eller med opgaverne selv, når der ikke er instruktorer til rådighed.
Hvad har vi ellers her? Jo, så er der den her dagens beregningsopgave, minitesten. Det var det, jeg snakkede om før. Med at i minitesten, der vil jeg gerne teste, at I har nogle bestemte færdigheder. Og skal jeg være sikker på, at I er klar til det, jamen, så er der her de opgaver, jeg lister op hernede, der vil være rigtig gode at komme igennem. Og til slut, så er der et punkt, der hedder dagens mål. Hvor jeg sådan prøver med meget få ord at sige eller beskrive nogle opgavetyper, som I skal kunne håndtere efter den undervisning, vi har haft til den her blog. I det her tilfælde er det noget med, at man kan differentiere udtryk, med, der involverer potens- og eksponentialfunktioner og produkter mellem forskellige funktioner. Og vi skal også være i stand til at linearisere en funktion omkring et punkt, altså lave en tangentlinje, tror jeg, I kender det som fra gymnasiet. Vi kalder det en linearisering herude, eller et førsteordens Taylor-polynomium. Men det skal vi nok komme tilbage til. Så det var, hvad der ligger information på de her lektionsnoter. Og så skal jeg se, om jeg kan få lov til at skifte slide. Rent praktisk omkring, hvor meget jeg forventer af jer i kurset her. Så er kurset her på 10 ECTS, og et ECTS, det svarer cirka til 25 timers arbejde, så I skal forvente at bruge omkring 250 timer på det her fag. Og det tænker jeg dækker både de timer, vi er sammen på klassen, de timers forberedelse, I har derhjemme, deltagelse i eksamen og alt sådan noget. Det betyder også, at vi mødes i omegnen af 100 timer på klassen. Altså der er jo i hvert fald 150 timers arbejde derhjemme i det her kursus. Så der kommer til at være noget hjemmearbejde, inden I får fuldt udbytte af kurset. Så meget kort, hvad er det for nogle værktøjer, vi skal benytte os af her i kurset? I matematikdelen, der er det absolut vigtigste, det er papir og blyant. Det er min erfaring, at det er meget lettere for jer at skrive noter, gode noter ned, hvis I har adgang til papir og blyant at skrive på og med. Udover det, så kommer vi også til at arbejde med MATLAB, og det er et program, I skal have installeret på jeres computer. Og der står noget om på den første eller den anden ugeseddel om, hvordan lektionsnote, ikke ugeseddel, hvordan I får adgang til MATLAB. SDU har en licens, I kan få adgang til den via. Så kommer vi til at bruge de her online værktøjer, som jeg også har været inde på før. Vi har den her techvideo.sdu.dk, hvor jeg har samlet videoer og opgaver. Og så har jeg en underside, der hedder techvideo.sdu.dk/drawer, hvor vi skal ind og løse nogle tegneopgaver. Og den tager vi, når vi er samlet i klassen med, hvordan det skal bruges. Godt. Så nåede jeg til vejs ende i den her introduktion til matematik og indledende programmering. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med semesteret og se, hvad vi kan få ud af det her sammen. Der er nogle flere videoer omkring forskellige emner, der følger efter den her introduktion. Blandt andet noget om studieteknikker, som der kan være gode for jer at stifte bekendtskab med tidligt i studiet. Så det håber I får noget ud af. Og så skal vi selvfølgelig også igennem det rent faglige indhold af den her kursusgang. Godt. Det var det, jeg havde nu. Ha' en god dag.